Harikas magiske besøg hos julemanden, at tro på magi kan få dine drømme til at gå i opfyldelse. En snefuld morgen vågnede Harika med glimtende øjne. Hun havde drømt om at møde julemanden på Nordpolen. Spændt lukkede hun øjnene og ønskede sig det af hele sit hjerte. Pludselig dukkede en glitrende snefnug op og tog hende med på en magisk rejse. Da hun åbnede øjnene, var hun i et vintereventyrland. Harika så glitrende lys og farverige sukkerstokke overalt. Hun hoppede hen over den bløde sne og fnisede af glæde. Snart nåede hun frem til julenissens hyggelige værksted. Lyden af bjælleklang fyldte luften, og duften af småkager fik hendes mave til at rumle. Harika kunne næsten ikke vente med at se julemanden og fortælle ham sit juleønske. Inde i huset hilste julemanden på Harika med et varmt smil og et hjerteligt ho-ho-ho. De delte historier om snemænd og rensdyrlege. Harika bad julemanden om glæde og latter til alle, ikke kun til sig selv. Julemandens øjne glimtede, da han fortalte hende, at venlighed var den bedste gave af alle. Med et glad hjerte fløj Harika hjem igen og troede på magi for altid.